Der er en pige. Denne pige elsker jeg højere end mit liv. Kiven er mit liv. Den 27. Jeg begynder mit angreb. Den 7. Gift dig, du vil fortryde det. Gift dig ikke, du vil også fortryde det. Hun skal hade mig. Kun du ikke kunne lindre denne sommer. Jeg ville ønske